morgen alle sammen. Det er på vej til, jeg er på vej op til Splay for at se, om der er nogen deroppe. Jeg har ingen idé, jeg kan ikke få fat på nogen nemlig. Jeg har lidt mistanke om, at alle sammen er fri og tømmermænd i dag. Så jeg skal op og se, om jeg kan få fat i min kuffert. Så mødes jeg med nogle pleko der. Og så skal vi til noget, der hedder Comic Con sammen. Mine briller og alt det deroppe. Prøv at kræfte med dig åben, mand. Hvad skal du? Der var ikke nogen displaykontoret, så nu tager jeg bare ind til Comic Con, og jeg kan ikke se noget, for jeg har ikke nogen briller på. Og så er der de her to. Bruger du kontaktlinser? Naja. Kasper her. Hvad vil vi sige? Smil. Hvad er der mænd? Lige længe, lige længe. Jævler, Kasper. Jeg kan ikke mere. Tak. Jeg vil bare slappe af. Jeg kan ses mig. Så har vi været til Comic Con. Vi har fået pranket. Det har været rigtig hyggeligt. Masse spændende ting. Hold kæft, mand. Det har været dejligt. Nu skal jeg op til Splay for at hente min kuffert. Jeg vil gerne takke alle mine fans, der kom og hilse på mig til Comic Con. Ja, der kom ikke rigtig nogen. Nej, der var ikke rigtig nogen med dig. Hello darkness, my old friend. På grund af lommetyve beder vi passagererne om at være ekstra opmærksomme på deres egen del. Lommetyve? Fuck, man. Vi ses. Pas nu på, hvis der er ulve og noget. Kan du slippe? Nu er vi ved splaykontoret. Katrine, som arbejder deroppe, hun har så været så sød, så rar, og kom ind og lige og låse op, så jeg kan få mine ting, der gerne burde være deroppe, nu må vi se. Men ja, jeg er lige blevet brugt op, så kan jeg komme hjem med. Skal vi bare hjem? Eller vi tager lige op til Mathias for at redigere video. Find ud af, vi gør derfra. Hold kæft, hvor jeg er træt, mand. Nu er vi i hvert fald i Odense. Ja, kom. Ja! Oh,